Det her er en instruktionsvideo til bogen Kausis Engle, og vi skal i den her video se på en meget nem vævestrik, som jeg har brugt til at lave Kalomaias kjole med. Når vi laver vævestrik, så er det ofte sådan, at vi slipper en maske med garn enten foran og bagved arbejdet. Altså her kan vi tydeligt se, at der ligger garn foran arbejdet, og vender vi den om, så ligger der garn bagved arbejdet. Og på pinden her, der er det også meget tydeligt at se, at jeg har sluppet de her masker med farve A. Jeg går direkte til pind 4 og pind 8, for der står nemlig, at man skal strikke ret over alle maskerne med farve A, og i det her tilfælde, der har jeg valgt, at det her garn er mit farve A. Vi er nu nået til det her sted, hvor vi har det løse garn, som ligger 2 pinde under den maske, vi skal til at strikke i farve A. Jeg samler masken op hernede, tager den på min højre, går ind i masken på venstre, laver en ganske almindelig ret og hiver begge masker over. Så har jeg strikket dem sammen, og jeg har fået løftet det løse garn, som lå hernede, til at det nu danner en lille trekant. Så fortsætter jeg i ret igen, til at nå samme sted næste gang. Det gør jeg nu. Det løse garn, det ligger her. Jeg tager op på min højre pind. Jeg går ind i venstre, strikker en ret, får den over, og får det løse garn med igen. Og så kan vi se, at det begynder at lave de her små, jeg synes det ligner små skyer, som også er på kjolen.